Jeg ser ikke andet end dig. Du kommer dansende mod mig. Du har slet ikke noget tøj på, og det er der ingen andre, der kan se. De tror, jeg går og går på vinduet, men jeg tænker kun på dig og det. Jeg går og klubber mine. Du er så træt af at se dig, der hele tiden går rundt og går ind i mine vinduer. Er du færdig med det der efterhånden? Jamen, han har også kigget ind af mine vinduer. Har han det? Ja, det er virkelig ulækkert. Kan du komme ud af vores kollega? Ja, ja. Puh, ja. Fej!